synes jeg lige, vi skal prøve at gå ind og se den her Knaus 650. Jeg var ikke så tilfreds med den sidste år, fordi jeg synes, den manglede noget. Vi ser, om de har ændret lidt på den i år. Jeg synes, de manglede lidt i sidegruppen. Den er stadigvæk en lille smule smal. Altså, jeg ville rigtig gerne have haft, at sidegruppen, den ryglænende, gik helt ud, så man lettere kunne sidde fire personer der. Jeg synes så, at den her version, hvor de har lavet med et stort tv-bænk her hen, det er faktisk rigtig fedt. Den fås i to versioner, hvor der er en sidegruppe her i stedet for. Det er faktisk den, de har vist på løsningen her. Der kan vi se, der er sådan en sidegruppe overfor. Den her, de har vist, vognen de har vist her, det er, hvor man får det med en stor reol. Og der, hvor man en masse lækker skabsplads, altså hvis man kun er to, og bare gerne vil have en masse ja, opbevaring og sådan noget, jamen det er der i hvert fald god mulighed for her. Og så tv'et her. Og så prøv lige så her. Så har de lavet en ekstra tv-løsning herhen, sådan at man... Når man ligger i sengen, så ser man her, og når man sidder i sidegruppen herovre, ja, så kan man sidde og hygge sig der. Og de har jo så det her store køkken henne i fronten, og den her, den er altså bare udstyret med det hele. Der er bageovn i. Og så har de det her køleskab. Det er genialt. Åbner her, når man skal have cola eller øl hen fra den her afdeling, eller hvidvin, hvad man nu drikker. Og står man i køkken og skal åbne, jamen så åbner man så bare for den her dag i side af. Det er en... Jeg vil godt kalde det en genialitet for Dometic, fordi jeg synes virkelig, virkelig, det er et genialt køleskab. Jeg håber, det kommer i flere vogne end bare i den her. Og køkkenet, det er, der mangler i hvert fald ikke plads. Kæmpe dybe skab. Det bliver lidt svært derind at komme helt ind i hjørnet derinde. Der har Adria lavet det, at de har lavet en klap derude fra. Det kunne de også godt have gjort. Man kan simpelthen ikke udnytte det plads derinde. Altså, jeg vil nøde heller ind at kravle. Men altså, det der er lækkert, der er så meget skabsplads. Og også... godt med fornuftig med plads her. Det er også rigtig fint med hyldeskab. Sengen er jo den her queen seng, man kan ja, gå hele vejen omkring. Og så om bagved, der har vi altså det her badeværelse. Og det ved jeg, for det kan jeg huske fra sidste år. Det er lækkert. Stor brugskabine herinde. Og så har de simpelthen fået lavet et skab her ved siden af. Også lækkert. Her har vi vasken og toilettet. Helt inde bagved. Og så har de faktisk fået plads til et skab mere her. Så det, man går ikke ned på plads herude. Og man føler faktisk, også når man står herinde i brugskabinen, jeg ved ikke, om man kan fornemme, der er virkelig noget plads herude. Toilettet her, det er virkelig optimalt. Jeg synes, det er lidt ærgerligt, at de har skåret så meget af sengene nede i hjørnerne. Jeg ved ikke, om det kommer til at se ned ind i virkeligheden. Jeg kunne godt tænke mig, at ligesom Adria, hvor de har fuld seng ud i fuld bredde hele vejen igennem. Når man sammenligner Adrian og Knausen, altså kunne man få lov til at tage bedste for begge verdener, så synes jeg, vi havde den perfekte vogn i den her indretning. Men ja, de kunne godt lære lidt af hinanden, begge to. Altså der tænker jeg på Adrian 663 HT, fordi det synes jeg blandt andet, at sengen derhenne, den synes jeg er helt optimal i Adrian. Jeg kunne faktisk godt tænke mig i Adrian, de lavede en løsning ligesom den her, og jeg kunne godt tænke mig i Knausen, at de tog sengen fra Adrian, hvor der ikke var skåret noget af. Og jeg kunne godt tænke mig, at Knaus lærte lidt af Adria og lavede fuld rundsæde gruppe rundt, i stedet for kun at lave sådan en halv rundsæde gruppe. Og de kunne også godt, Knaus kunne også godt lære det her med, at man kunne komme ind udefra, så man kunne udnytte alt det plads, der er bagfra. Og så omvendt, så kunne Adria godt lære lidt af og måske at smide det her Dometic køleskab i stedet for, fordi det er virkelig genialt. Så lidt frem og tilbage, men en meget, meget lækker vogn.